Ja, det er så fint, den tos, der sidder og hiver en tand ud. Meget stor tand, for sat. Ej, det kan jeg ikke. Han kan ikke, han er wokke, prøv at se. Duk. Jeg tror mig, han prøver igen. Jeg er sindssygt, mand. Det kan jeg ikke. Nej, se her. Få lige at lure. Det er kun bøsser, der ikke selv Prøv lige at lure den satan her, må vi lige se. Det er kun bøsser, der ikke piller deres tænder selv ud. Tandlæger, det er nogle bøsser, mand. Nej. Kan vi lige se tanden? Jeg tror, jeg tager en til, når jeg ikke er. Nej, så har du ikke flere tilbage. Put den der vatting ind, ja. Prøv lige at se en motherfucker, mand. Den er stor! Nej, hvor hyggeligt. Hvad siger du til? Gjorde du ondt, Tutti? Jeg har fået det røde, mand. Det er først på morgen. Det er sidst på morgen, der får jeg altid det røde. Får jeg så ikke noget der alligevel? Ja. Prøv lige. Du skal lige lugte. Prøv lige.